Hej, ideen med den her film, det er, at jeg vil fortælle lidt om mig selv, som ikke står i mit CV eller i min ansøgning. Og jeg valgte at fortælle om min farmor, fordi hun har været meget betydningsfuld for mig i mit liv, og hun har nogle kvaliteter, jeg forsøger at lære af. I min barndom, der boede jeg på samme vej som min farmor. Min familie boede nede i den ene ende, og min farmor og bedstefar boede i den anden ende. Og det var rigtig dejligt, for vi kunne komme der, når vi kom fra skole eller andet. Blandt andet, når vi kom hjem fra folkeskole, så stod min farmor klar med den ene ret efter den anden. Men det var ikke det, der var mest interessante ved at komme til de her eftermiddage. Det var hendes nærvær, hendes måde at være til stede i vores historie. Og den der nysgerrighed på et liv, der er anderledes end hendes eget, det er noget, jeg har taget med mig. Det er noget, der interesserede mig i de fag, jeg har valgt at beskæftige mig med. Blandt andet så fortalte min farmor meget om sin barndom. Hun boede på Stevns en stor del af sit liv med 2 søskende og en far og mor. Og hendes far var en præst og var meget sådan nærværende, oplevede hun. Og en mand, der ville tale med dem og gik op i deres liv og deres interesser. Mens hun havde en mor, der ikke havde lyst til at være en del af børnenes liv. Så de havde barnepiger, og det var derigennem, hun fik en eller anden form for moderrolle. Da min farmor blev 16 år, så døde hendes far, hvilket var et hårdt slag. Og børnene kom ikke til at bo hos moren længere, men blev sendt ud i verden. Og det, jeg vil sige i forhold til det er, at på trods af det, så blev hun kærlig og nærværende, både mor og farmor. Og det, jeg synes, jeg har lært af den her historie fra min farmor, det er, at omstændigheder behøves ikke at afgøre, hvordan ens liv bliver. Og det bruger jeg i mit professionelle liv, når jeg tænker, hvordan mennesker og mønstre det kan ændres. Jeg håber, at de her historier har været med til at give et billede af mig som person bag mit CV og min ansøgning.